I denne video vil du få vist, hvordan du kan assistere patienten op at sidde på sengekanten. Patientens hofte skal være placeret ved øverste knæk i sengen. Brug patientens ressourcer og det naturlige bevægemønster. Det vil sige, at patienten skal op at sidde først, og derefter flytte benene ud over sengekanten. Vær opmærksom på, at der ved denne type forflytning skal være en håndsbredde fra spilerdu til sengekant, da der ellers er øget risiko for, at patienten glider ned på gulvet. Her vil du se, hvilke to typer forflytningsplatforme, der kan bruges ved forflytning fra seng til stol eller toilet. Det bedste er at afprøve forflytningsplatformene på sig selv, og så få en kollega til at hjælpe sig. Forflytningsplatformen anvendes kun, når patienten har standfunktion. Ellers anvendes en lift. Det røde drejetårn, Rheumatic Return, skal bremses, før patienten rejser sig. Det skal justeres i højden i forhold til patientens knæ. På en SAR Steady har patienten mulighed for at sidde ned undervejs. De blå klapper slås ind, så patienten kan hvile sig på den under forflytningen fra seng til stol.